Spørg bror om det kender noget Wikihand. Du har lidt det der Transylvanien Er I en gruppe? På en måde er vi en gruppe. Han er min hype man, eller lærling. Lærling? Okay. Ja. Hvad lærer du ham så? Magi. Okay, hvad er dit navn? Jeg ved det. Altså, jeg ved det. Han kan sige jeg det. kan jo fortælle til alle, der sidder sig med derude, at det her det er Lil G-Man for sidste år. Okay. Yes, sir. Der er sket en udvikling i din stil. Ja, jeg tænkte, jeg skulle lige prøve noget nyt. Så fandt jeg lidt mig selv, og så... Er det sådan, at så det er din ting nu? Ja, det kan man godt sige. Er du blevet Gandalf? Eller? Ja, noget i den stil, Ikke Lars Løkke. Okay. Er vi klar? Ja, vi er klar. Hold da op, tænder op med Dumbledore og Voldemort. Der er våbenhvile, når vi hotboxer mit troldefort. Hufflepuffer med Mary Brandybuck og ballrocker. Sauron har et rødt øje, når vi tænder op. Og nu er alle rigtig smækket, EUNAO. Men jeg kan fortælle dig, at det er fucking lige meget, fordi du har sagt nej, og chatten har sagt nej, og jeg siger nej, så noget Gmail, det var... Ja, sådan er det, ikke? Men... Ja, det fuck, man.